Den 1. januar 2012 trådte et nyt sæt regler for rulle- og bukkesalads i kraft. Reglerne betyder, at der skal være fuld sikring af montøren i alle åbne felter under opstilling og nedtagning af bukkesalaset. Vi skal nu se nærmere på en korrekt opsætning af et bukkesalas. Bukke placeres over for hinanden, og en forlængersektion monteres på hver buk. Bukke rettes op med opklodsning. Husk, at underlaget skal være bæredygtigt, og at opklodsningen maksimalt må være 20 cm høj. Stilladshøjden udmåles, når forlængersektionen monteres. Den anbefalede maksimale stilladsdækshøjde er 2,2 meter, eksklusiv klodshøjde. Ved opstilling af bukkesalads skal man sikre sig under hele montagen. Det gøres blandt andet ved hjælp af håndlister og dæk for hver stigende meter. På den måde sikres man mod nedstyrtning under hele montagen. Ved montage af bukkesalaser følges de nuværende regler, som gerne skulle fremgå af leverandørens montagevejledninger. Hvis stilladset er over 2 meter højt, fastgøres det efter leverandørens anvisninger. For at sikre sig ved nedtagning, anvendes blot den omvendte procedure, som da man stillede bukkesalaset op. Du kan hente flere nyttige informationer om arbejdsmiljø på BAR, Bygge og Anlægs hjemmeside.